ofte ved at vise sådan det her Danmarkskort. Ja, det var jo og skænke endelig kaffe i øvrigt. Ja, så fint, tak. Jeg plejer ofte at vise det her Danmarkskort, fordi det siger lidt, altså det viser, det er en fremskrivning i arbejdsstyrken frem mod 2040. De røde kommuner, det er der, det går tilbage. De blå kommuner, det er der, det går frem i arbejdsstyrken. Og det der sådan billede er ret klart, det er, at arbejdsstyrken som centrerer sig omkring de store studiebyer, altså Aarhus, København, Odense, Aalborg. Og de røde kommuner, det er selvfølgelig der, hvor det går tilbage. Der har vi bare en udfordring sådan i det syd- og sydvestjyske område især. Hvis man sådan zoomer ind på vores sådan landsdel, jamen, så kan vi se, at vi går tilbage i arbejdsstyrken. Esbjerg går lige knap 9% tilbage. Varde 10, Tønder næsten 17% tilbage. Altså det er mange mennesker, som man kommer til at mangle. Altså virksomhederne kommer til at mangle arbejdskraft. Velfærdsinstitutionerne kommer til at mangle lærere, pædagoger osv. Det der står der, det er, at Esbjerg Kommune går tilbage med over 5.000 personer. Det er faktisk den kommune, som er alle kommuner i hele landet, der går tilbage med flest, sådan nominelt, altså antal personer, når man kigger frem mod 2040. Må jeg så spørge dig om noget? I forhold til, at der er nogle uddannelser, inklusive vores egen, der som går i bureau og rent faktisk bliver lukket i Esbjerg. Ja. Hvad har du af holdning til det? Altså, jamen det har jeg mange holdninger til. Tror du, det er noget, vi kommer til at mangle? Jamen, jeg har et overblik over uddannelsesudbuddet, så kommer jeg lidt tilbage ind på det, og så i virkeligheden, hvad det betyder uddannelsesudbuddet. Okay. Så lad os prøve at tage den der. Ja. Så det er i virkeligheden bare lige bagtæppet for, hvorfor man siger, at vi er nødt til at lave en særlig indsats på det her videregående uddannelsesområde. Også fordi vi kan se, hvis man sådan kigger på den demografiske udvikling, altså hvor mange ungdomsårgangene, det ser sådan nogenlunde ud her de næste par år. Altså der er den sådan rimelig stabil, men den går ret meget nedad, når man så kommer til 2030. Ja. Altså der er simpelthen færre unge mennesker. Kagen bliver mindre i forhold til, hvor mange der er taget af, hvor mange studerende, der kan komme ind. Og igen, sådan, hvis man sammenligner, altså Sydvestjylland, lidt en blå kurve, med de store studiebyer i hele landet, jamen så ser det værre ud i vores landsdel. Så vi har altså en særlig udfordring i forhold til at tiltrække studerende. Og det er derfor, man har det. Og det går jo ned over hele landet. Det går ned over hele landet. Så kampen bliver endnu hårdere. Ja, vi er i konkurrence. Kommer lidt ind tilbage til, hvad er det så, vi gør? Blandt andet prøver det med at tiltrække flere internationale studerende. Det er jo der, vi har et potentiale. Ja. Ikke? Altså, men det har jeg også lagt mærke til. I har faktisk mange internationale studerende hos jer, der arbejder for jer også. Har I ikke det? Som er med i vores co-creators. Ja, det er dem der er ude på universitetet. Det er der nemlig. Vi kigger jo så selvfølgelig på, altså det vi følger, det er så udviklingen i optaget på de videregående uddannelser. Hvordan går det? Og når jeg siger de videregående uddannelser, så mener jeg de 6 videregående uddannelsesinstitutioner, der er i Esbjerg. Så det er både UC Syd, det er Erhvervsakademi, det er SDU, Aalborg, Maskinmesterskolen og Syddansk Musikkonservatorium. Det er de 6 institutioner, vi har. Okay. Og der, altså, vi kigger så på tværs, hvordan går det egentlig med optaget på tværs af dem. Og det er gået nedad, siden den sådan toppede tilbage i 15, altså hvor mange studerende bliver optaget om året. Vi har så formået at knække kurven lidt igen der efter corona i virkeligheden. Altså den begyndte sådan stille og roligt at gå opad. Det er blandt andet på grund af nogle nye studier, der er kommet til, flere studiepladser. Nu er det som jura for eksempel, det er jo 50 flere studerende, der ikke bare der tidligere er kommet til. Og forskellige andre tiltag. Men der er stadigvæk langt tilbage til der, hvor vi var. Altså her, det er så hele bestanden, altså hvor mange studerende er der så i alt, det var optaget. Altså der har vi i Esbjerg været op på sådan lige knap 6.000 studerende, hvor vi sådan stille og roligt, som årene er gået, er dykket ned til under 5.000. Der var lige et lille spike under corona. Der var mange, der søgte ind og læste en uddannelse under corona, fordi man kunne ikke komme ud og rejse, og så videre, så derfor læste man i stedet for. Men vi er nede på sådan et leje, der hedder lige under 5.000 studerende. Og der har vi et mål i Education Esbjerg om, at vi gerne i 2030 vil op på 6.000 studerende. Altså vi vil gerne tilbage op på det leje der. Og det er altså i lyset af, at ungdomsårgangene går nedad. Så der er et stort arbejde i forhold til at gøre Esbjerg til en attraktiv studieby, hvor flere har lyst til at studere, men også et politisk arbejde i forhold til at kunne få flere engelsksprogede studiepladser, så vi simpelthen kan få flere internationale studerende til Esbjerg. For det er også der, vi ved, vi er nødt til at Vi har også hørt noget om, at der kommer psykologi og medicin. Ja, jeg kommer også på et par slides. Du har det hele med, det er fantastisk. Det hele med, bare roligt. Så det er jo det, vi sådan prøver at, altså i virkeligheden, det er jo hele vores raison d'être, det er derfor Education Esbjerg er skabt.
det er simpelthen for at gøre Esbjerg til en attraktiv studieby, hvor flere unge og ældre har lyst til at læse og studere, simpelthen for at vi får den arbejdskraft, vi har brug for. Fordi der er jo masser af virksomheder, som skriger på arbejdskraft, særligt omkring den grønne omstilling, hvor der jo skabes rigtig mange jobs, men jo også i velfærdsprofessionerne eksempelvis, og der er også der er brug for lærere, pædagoger og sygeplejersker og alle mulige forskellige professioner. Ikke? Ja, så Education Esbjerg er så skabt som det her økosystem, som vi kalder det, for studerende, for virksomheder, og så de her 6 videregående uddannelsesinstitutioner. Så de aktiviteter, vi laver, de forbinder på kryds og tværs de studerende med virksomheder og igen med uddannelsesinstitutionerne. Og det viser jeg så lidt om konkret, hvad betyder det, hvad er det, som vi rent faktisk laver. Det lader jeg godt mærke til det der musikbingo, jeg har været til hos Education Esbjerg, hvor der var nogen for musikkonservatoriet at spille og snakke lidt om... Og vi har faktisk musikbingo igen i aften, skulle jeg lige til at sige. Ja, det har I nemlig, og det er røvhyggeligt. Ja, det er virkelig godt. Det er mine gode kollegaer, der sidder derude. Så jeg kan godt se det, der du siger med, at det hele faktisk bliver kombineret på et eller andet plan. Og det jo også handler om for os, det er, at fordi studentermassen er så forholdsvis lille, fortsat når man sammenligner med de store studiebyer, jamen så er man også nødt til at tænke på kryds og tværs, for ellers bliver det nogle meget små miljøer. Altså for eksempel ude på Maskinmesterskolen, altså der går jo måske 100-150 studerende, ikke? Altså, så det er et meget lille miljø. Man er nødt til ligesom at kombinere det med de andre uddannelsesinstitutioner for at skabe det her altså studiemiljø, hvor, altså, som har et studiemiljø. Hvor man også kan mødes på kryds og tværs, og for at sige det som det er, der går mange mænd ude på Maskinmesterskolen. Det kunne jo være dejligt, hvis de også mødte nogle sygeplejersker. Jamen, altså, så lavpraktisk er det, ikke? Jamen, altså, det er det jo. Det er jo lavpraktisk i virkeligheden, fordi så er der også større sandsynlighed for, at de bosætter sig her, ikke? Altså, fordi det er jo det, der sker. Det er, at de unge mennesker, hvis de tager til de store studiebyer, så finder de en kæreste der, og så kommer de ikke tilbage igen. Og vi har masser af tal på, hvor mange, eller få i virkeligheden, der kommer tilbage igen, når de først er taget afsted. Præcis, så er de ligesom nærmest tabt. Så derfor skal vi gerne have nogen til at komme, altså inden de ligesom påbegynder deres uddannelse, eller når de i hvert fald starter på en uddannelse. Ja. Fordi hvis de først uddanner sig her, jamen, så er der også en større sandsynlighed for, at de bosætter. Lige præcis. Det giver mening, ja. Og det vi her er sådan, den tager vi tit med den her, når vi lige viser, hvad er Esbjerg som studieby? Jamen, hvad er der egentlig? Jamen, der er rigtig meget. Der er faktisk, jeg tror det er 65, vi taler op til, forskellige uddannelser, man kan læse i Esbjerg, videregående uddannelser. Så det er de unge faktisk ikke klar over. Så når de er ude på ungdomsuddannelserne, det der med at fortælle, hvad kan man egentlig i Esbjerg? Så er vi jo selvfølgelig ærgerlige over, at der er også nogle gange nogen, der lukker, og det gør administrationsbachelor. Det er jo ikke den første uddannelse, der er lukket. Altså, sociologi og kulturanalyse på SDU lukkede jo også, det er en af de sidste studerende, der går der nu. De lukkede for et år. Og der var jeg ved at søge ind, faktisk. Og det er jeg lidt glad for. Og grunden til, at de lukker, det er jo selvfølgelig, fordi de bliver for små. Kan man sige. Det kan ikke løbe rundt og opretholde de uddannelser. Det gør vores jo også. Altså, vi kan jo også godt selv se den udvikling, der er sket med, at der er ikke nok, der søger ind. Nej. Men det er også fordi, at man kan sige, at den er heller ikke blevet promoveret. Nej. Altså, som du selv siger, der er ikke mange, der kender til alle de uddannelser, der er i Esbjerg. Nej. Og administrationsbacheloruddannelsen er faktisk en af de uddannelser, der åbner rigtig mange døre for folk, som de ikke selv ved. Ja. Og der er næsten ikke ledige bagefter. Altså. Nej, og sådan er det med mange af dem. Altså, der er generelt meget, altså ledigheden er meget lav. Og, altså, nu kan vi sige administrationsbachelor, men også de tekniske uddannelser. Maskinmester. Yes. Altså, du kan gå lige ud og få et arbejde. Jeg skulle lige til at sige det. Men, du ligger placeret her med arbejde, altså til højre og venstre. Problemet er ikke at få dem i job, det er simpelthen at få dem ind på uddannelsen, det er at tiltrække de unge mennesker. Og det kan man sige, det er jo så alt det, vi arbejder med at gøre studiebyen attraktiv, og så også samarbejde med uddannelsesinstitutionerne om at markedsføre uddannelserne simpelthen. Gøre noget mere boost i virkeligheden. Og det viser jeg så lidt om, hvordan vi gør det. Men det er i virkeligheden bare lige for at give sådan en indblik i, jamen, vi har faktisk rigtig mange uddannelser på tværs af de her 6 uddannelsesinstitutioner. Hold da kæft. Bare lige kort sådan lidt, hvem er Education Esbjerg egentlig? Så bare lige for at lige give et indblik i, hvem er det egentlig, der står bag Education Esbjerg? Hvem er der har været med til at løbe det i gang? Det er nogle af de store virksomheder, som har været med til at etablere Education Esbjerg. Vores bestyrelsesformand, Peter Kirk Larsen, som
partner fra i Scanius. Scanius. Ja. Så er det Sten Nørgaard Thomsen, som er direktør over ved Blue Water, og Sten Brødbæk, som er direktør i Stenco. Det var ligesom de tre, plus ham, der hed Henrik Ut Christensen, som var direktør i Viking. Han døde desværre for tidlig alder i starten af år. Han var vores bestyrelsesformand tidligere. De fire var ligesom dem, der fik, Education Esbjerg etableret, sammen med kommunen, sammen med vores borgmester Jesper Frost. Så han sidder også med i bestyrelsen. Det gør så også Michael Amensbøl fra SF og kommunaldirektør Rikke Vestergaard. Så har vi fået nogle flere virksomheder med sidenhen. Vi har fået lidt flere kvinder med i bestyrelsen. det er vi ikke kede af. Jeg kan se Total Energies også med. Ja, Susanne og Mette Fur Lisby fra Bramming Plastindustri, og så har faktisk... det kan jeg jo lide. Nu står der lægedirektør, men hun har faktisk blevet administrerende sygehusdirektør, Anna Marie Blok Mønster. Se, jeg ved godt, at det er jo fordi, at hun har jo også noget at skulle have sagt i forhold til sygeplejeuddannelsen og de medicinstuderende og sådan noget. Jeg tænker, Anne-Marie. Men det der med at se, at Esbjerg Grindsted Sygehus er en del af en bestyrelse, det lyder jo mærkeligt i mine ører, føler jeg. Jamen, det er fordi, de netop har uddanner. Ja, præcis. Ja. Og det giver mening lige nu, fordi da jeg sad og kiggede ind på hjemmesiden. Fordi der er praktikpladserne. Ja, lige præcis. Ja. For de nye medicinstuderende, De er en aftager simpelthen og meduddanner, så derfor er de rigtig gode at have med her. Ja. Og det er jo også, virksomheden repræsenterer jo aftagerne. Ja. Det er dem, der har brug for arbejdskraft. Ja. Så har vi kommunen, som er med til at finansiere cirka halvdelen af Education Esbjergs budget, som jo også er en meget stor arbejdsgiver inden for mange forskellige fag i virkeligheden. Ja. Og så har vi uddannelsesinstitutionen repræsenteret af Henrik Larsen, som er rektor for Erhvervsakademiet. Han repræsenterer så uddannelsesinstitutionerne i bestyrelsen. Så det er ligesom dem, der har været med til at løbe os i gang og stå bag. Hvordan bliver den bestyrelse valgt? Den bliver valgt på en generalforsamling. Education Esbjerg er jo en medlemsdrevet forening, og vi har 196 medlemmer, partner i foreningen, og der er jo en årlig... Og så vælges ud fra dem. Ja, der er en årlig generalforsamling, så kan man indstille kandidater til bestyrelsen, og så er det helt almindelige stemme, at man så vælger bestyrelsen. Og så konstituerer de så og vælger en formand. Ja. Så, det er på den måde, det fungerer. Så helt almindelig forening i den forstand. Ja. Så det er sådan lidt om hvem er bag os. Så lidt mere omkring, hvad er det så, vi laver som Education Esbjerg? Altså de her 16 gode mennesker, plus 8 studenter medhjælpere og så videre, og hele det netværk, der ligger under. Hvad er det så egentlig, vi laver, og hvad er det så, vi gør for at gøre Esbjerg til en attraktiv by? Det der med at komme op på de der 6.000 studerende. Når vi sådan fortæller om os, så deler vi tit op i de her to spor, altså selve foreningen Education Esbjerg, og så det her E1 uddannelseskoncept her. Ja. Når vi starter med foreningen, så siger vi sådan med lidt glimt i øjet, at vi vil have de rigtige uddannelser til Esbjerg, og med konceptet, der vil vi uddanne på den rigtige måde. Ja. Det med de rigtige uddannelser, det handler jo blandt andet det her med uddannelsesudbud. Yes. Altså det er de uddannelser, som der efterspørges blandt aftagerne, altså både virksomheder, offentlige myndigheder osv. Og der er det, vi arbejder med nye uddannelser, vi arbejder med at gøre eksisterende uddannelser mere sådan, smidiggøre overgangen for de uddannelser til aftagerne. Gøre mere praksisnære. Så er der markedsføringsdelen af det, som simpelthen handler om at gøre de potentielle studerende opmærksom på det uddannelsesudbud, de her 65 uddannelser. Det gør vi blandt andet gennem digital markedsføring, gennem kampagner, online kampagner, som kører på forskellige sociale medier, hvor de unge befinder sig, altså TikTok, Instagram og andet, skulle jeg lige til at sige. Ja. Altså, når I gør markedsføring, altså fordi jeg ved, at universiteterne og UC Syd for eksempel, de gør jo også deres egen markedsføring. Ja, vi gør det sammen. Det supplerer det, de laver, kan man sige. Det er så meget fokuseret på de enkelte uddannelser, hvor det er mere studiebyen Esbjerg. Ja, hvad er det, Esbjerg kan som uddannelsesby? Og så er vi nogle gange med til når der kommer nogle nye uddannelsesudbud, og ligesom være med til at løbe dem i gang for at gøre opmærksom. Nu er der en ny uddannelse her, specifikt. Men ellers så handler det mere om at kigge på tværs. Altså, hvad kan studiebyen Esbjerg i virkeligheden? Mere end at nu giver vi lige en specifik uddannelse en særlig opmærksomhed. Og dog faktisk vil jeg sige, fordi
i den nye aftale, vi har med kommunen, altså der er jo lavet en budgetaftale her i efteråret, der er ligesom lagt ind fra et ønske fra kommunens side om, at vi har særlig fokus på Syd faktisk, fordi det er den af de 6 uddannelsesinstitutioner, som har det. Som trækker mest. Ja, som trækker mest, og som også, altså i virkeligheden, er dem, der er mest udfordret på optagelse. Ja. Så der kommer vi til at give UC Syd noget ekstra kærlighed, simpelthen. Også i markedsføringssammenhæng. Lyder dejligt. Ja. Godt. Det har desværre ikke været tidsnok til at kunne redde administrationsbachelor. Sådan er det jo. Men man kan se på nogle af de andre uddannelser, altså de kommer så langt ned, altså særligt nogle af de store velfærdsuddannelser, det er jo særligt nogle af dem, man har fokus på. Læreruddannelsen kan man se, den er ved at være så lav i optag, at det er sådan, det nærmer sig sådan lidt kritisk. Er det rigtigt? Læreruddannelsen? Ja. Den, nu kan jeg ikke lige huske, hvor mange år, var det nogle 40, de har optaget i Esbjerg. Altså for os, det lyder det jo helt sindssygt, men det er jo ingenting. Men det er jo ingenting. Det er lille på læreruddannelsen. Jeg gætter, at teorien er det, når de står op, altså medicin, jura, alt dem der, når de kommer herover og Esbjerg bliver populær, så kommer de andre tilbage. Ja, det giver forhåbentlig nogle synergieffekter. Ja. Det vi har snakket om, det er det der med, når man for eksempel får medicinuddannelsen til Esbjerg, jamen så betyder det lige pludselig, at hvis man nu er en gruppe af venner, hvor den ene gerne vil læse medicin, og den anden gerne vil læse lærer, jamen så behøver de ikke tage til Aarhus for at ligesom forblive sammen. Nej. Så kan de blive i Esbjerg. Altså, og det er tit der, den ligger. Ja. Når man skal til at tage en videregående uddannelse, og man kommer fra gymnasiet af, og man har aftalt, at man skal bo sammen og sådan noget, og den ene er sgu desværre nødt til at tage til København, så er det jo der, at den anden smutter med. Bare for at blive sammen. Og det har vi jo også, altså det har jeg også snakket med andre studerende om. Ja. Hvordan kan det, altså også nære venner og sådan noget, hvordan kan det egentlig være, at I flyttede til en anden by? Ja. Det var fordi, vi ville blive sammen. Fordi min søn valgte at starte over på DTU, selvom det slet ikke det, han skulle. Og spilte 2 år derovre, før han så startede til fysioterapi herovre. Ja. Så pointen er, at altså det der med, når man styrker det samlede uddannelsesudbud, så trækker det også nogen til de eksisterende uddannelser i virkeligheden. Ja, fordi de fleste vil faktisk rigtig gerne blive tæt ved deres familier, når det er, at de skal tage en videregående uddannelse, men er nødsaget til at tage herfra, fordi at udbuddet ikke er det samme. Ja. Og det er jo det, der er synd. Ja, det er det nemlig. For Esbjerg selvfølgelig. Ja, så kort fortalt, det er også noget af det, som vi bruger en del krudt på i virkeligheden. Det er hele den her markedsføringsdel. Så bare lige kort, public affairs, det er jo så det der politiske interessevaretagelsesspor. Det jeg i virkeligheden selv arbejder mest med. Det er sådan meget rettet ind mod Christiansborg. Ja. Fordi at beslutninger omkring, hvor uddannelser skal placeres, omkring sådan den økonomiske model for, hvordan man finansierer uddannelse, det besluttes jo på Christiansborg. Så derfor prøver vi at påvirke uddannelsesordførerne for partierne, når der for eksempel forhandles ny uddannelsesreform, som jo er i gang lige nu. Så har vi et arbejde sammen med uddannelsesinstitutionerne, altså jeg arbejder tæt sammen med UC Syd i forhold til at prøve at påvirke politikerne til at sige, at vi skal have en bæredygtig økonomisk model, der gør, at man stadigvæk kan udbyde de her små hold. Så i stedet for bare for eksempel at kigge på at hæve taxameteret, altså hvor man sender flere penge med hver enkelt studerende, så skal vi hæve grundtilskuddet per campus. Fordi at så har man ligesom en base at arbejde ud fra. Ja. Så det er noget af det, vi for eksempel arbejder på. Vi arbejder også på reglerne for flere internationale studerende, altså flere engelsksprogede studiepladser. Der er jo loft på, fordi man siger, vi vil ikke, altså der er nogle partier, som har besluttet, at vi vil helst ikke betale for meget i SU til udenlandske studerende. Ja. Så tager de hjem igen, så har vi betalt med SU. Hvor der er jo andre, der siger, at det er en rigtig god forretning at uddanne dem her, fordi en vis andel af dem bliver og arbejder og betaler faktisk det tilbage og mere igen, end hvad vi har brugt på den. Ja. Og det tror jeg, det er vi i bevægelse mod, at der er flere og flere, der siger, jamen også kvad den der demografi, at vi kommer til at mangle arbejdskraft, simpelthen, der fødes ikke nok. Vi mangler arbejdskraft. Vi mangler arbejdskraft lige nu, og det bliver endnu værre, når vi kigger frem. Vi er nødt til at have flere internationale studerende. Men der er jo også mange internationale virksomheder her i Esbjerg, som altså vil ikke rigtig godt til de internationale studerende. Ja, så det giver rigtig god mening. Det gør det. Men der er nogle politiske partier, som siger,
det vil vi ikke høre tale om. Ja, det ved vi alle sammen. Ja, og det er jo det, jeg blandt andet er med til at prøve at påvirke dem til at sige, jamen hør nu, for eksempel i Esbjerg, skulle vi ikke prøve at lave en model, hvor vi åbner op for nogle flere, for vi kan faktisk godt integrere dem og få dem i arbejde i virkeligheden med alt det, vi laver. Ja. Det er rigtigt. Så der ligger sådan en helt politisk interessevaretagelsesspor, også som en del af Education Esbjerg. Så hvis jeg lige bevæger mig ned i den der E1, det her uddannelseskoncept, det er så der, hvor vi arbejder med selve studiebyen Esbjerg. Hvordan skal studiebyen være attraktiv? Altså, hvad kan Esbjerg være anderledes end andre studiebyer? Hvorfor skal man tage til Esbjerg frem for Aarhus eller Odense eksempelvis? Det er fordi, vi arbejder med de her 3 spor, altså trivsel, med virksomhedssamarbejde og med digitalisering. Og der har jeg lige et par slides med, så I kan se, hvad betyder det så helt konkret? Hvad er det så, vi laver på de 3? Og jeg kan se, de kommer lige om et øjeblik, for jeg har lige et par andre slides med, hvor vi lige viser lidt omkring uddannelsesudbuddet. Jeg har været lidt inde omkring det her med, at vi arbejder med at få flere uddannelsespladser. Det var bare lige for at vise det her med en af de nyeste eksempler, som er medicinuddannelsen, hvor kandidaten bliver udvidet, og hvor bacheloruddannelsen også kommer til fra. Det bliver så godt. Og det er jo en ekstremt søgt uddannelse. Ja. Altså apropos markedsføring, så er det ikke en, vi behøver rigtig gøre noget ved, fordi de kommer af sig selv. De rejser til Polen. Og så har vi flere uddannelser i pipeline. Vi har nævnt psykologi, den kommer i 25-75 studiepladser. En softwareingeniøruddannelse ude på Aalborg Universitet arbejder vi på, fordi det er der mange. Den bliver populær. Ja, det er, og der er rigtig mange virksomheder, som gerne vil have IT-uddannet på kandidatniveau. Som det er i dag, så har vi kun på akademiniveau, ude på erhvervsakademi. De er også gode datamatikere, men der er også brug for nogle kandidater i software i virkeligheden. Og det arbejder vi sammen med Aalborg Universitet på. Engelsksproget maskinmester. Ja, lige præcis. Og det er sådan nogle specifikke ønsker fra blandt andet maskinmesterskolen, at man kan lave en engelsksproget maskinmesteruddannelse igen. Altså i dag er den dansksproget, så det er kun danskere, der reelt kan læse den. Men for ligesom at åbne op for det marked, så vil man have for at åbne op for de internationale også. Få flere ind. Ja, det giver jo mening. Ja, og det samme er i virkeligheden tilfældet med erhvervsøkonomi, altså HA på SDU. Den er dansksproget. Kunne man nu lave en engelsksproget version? Også fordi mærkerne, som vi går ovenpå, de er jo også på engelsk, så det vil give rigtig god mening. Ja. Så det er sådan lidt ønskesedlen også noget af det i virkeligheden. Okay. Og når jeg sådan fortæller om specifikt internationale studerende, så viser jeg tit den her, det er sådan, hvor mange der har søgt ind i år på, her har vi erhvervsakademiet, så kan man se, at vi har dansksproget datamatiker og en engelsksproget datamatiker og en dansksproget multimediedesigner, engelsksproget multimediedesigner. Og her kan I se forskellen på ansøgertal. Hvor mange der søger ind på de dansksprogede, og hvor mange der søger ind på de engelsksprogede. Wow, der er altså en kæmpe forskel. Men er det danskere også, der søger ind på engelsk? Ja, nogle af dem er også danskere, der søger ind på de engelsksprogede, men der er jo rigtig mange internationale studerende. Jeg skulle lige til at sige, jeg vidste faktisk ikke, der var så mange internationale studerende. Jamen, de kan heller ikke alle sammen optages, fordi Nej. der er lovbud, så de kommer ikke alle sammen ind. Nej. Men alligevel... Men jeg tror du også, at det er fordi, at de tror, det er bedre rustet, hvis de skal andre steder arbejde? Ja, altså dem der danskere, der søger ind på uddannelserne, ja, det tror jeg også, der ligger noget i det omkring. Men der er dem, at der er rigtig mange internationale. Vildt! Og hvis man så har Aalborg Universitet, de har 3 bachelor-ingeniøruddannelser derude, 2 på engelsk og 1 på dansk. Så kan I se de 2 engelsksprogede, altså. søger ind, og den dansksprogede. Altså, der er kæmpe forskel. Ej, det er der. Ja. Det er helt vildt. Ja, og det er derfor, at vi skal have flere uddannelser på engelsk, og vi skal have åbnet op for flere pladser simpelthen, så vi kan få flere internationale studerende til. For ellers kan vi simpelthen ikke få den arbejdskraft, vi skal bruge. Vi kan måske også stoppe nogle danskere fra andre byer over med engelsk. Ja, det kan man måske også, men igen, vi bliver alle sammen udfordret, og der bliver så få til sidst i virkeligheden, at vi skal kigge uden for landets grænser. Ja. Så har jeg lige taget den her med også, fordi at vi prøver også, det er så de danske, ikke? Altså, vi prøver at samarbejde med ungdomsuddannelserne, simpelthen for at styrke kendskabet til det uddannelsesudbud, der er lokalt i Esbjerg. Og vi samarbejder med ungdomsuddannelser som gymnasierne, handelsskoler osv. I de sydvestjyske kommuner, hvor vi er ude og fortælle om det her uddannelsesudbud. Det er sådan noget relativt nyt, vi er begyndt på, for at styrke den det er en god idé. Fødekæde. Det billede der, det er taget fra i sommer her i august, hvor vi havde
Vi havde fået nogle billetter til Suset hernede, 30 billetter, og havde udløjet dem i virkeligheden noget konkurrence til ungdomselever. Og så inden der lavede vi sådan en uddannelsescrawl, hvor de var rundt på alle 6 videregående uddannelsesinstitutioner. Det her billede er taget fra Musikkonservatoriet, men de var også ude på Syd eksempelvis. Ja. Fedt. For at få et indblik i, hvad er det for nogle uddannelsesinstitutioner, hvad kan man blive i Esbjerg. Og det gav mega god feedback fra de studerende. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Det er sådan noget, vi kommer til at gøre mere i virkeligheden, det her med at arbejde med ungdomsuddannelserne. Det er perfekt. Så var der det der E1-koncept, som jeg lige teasede lidt for. Og E1, hvor kommer det navn fra? Jamen, det kommer faktisk... Det kommer fra Esbjerg, og det kommer fra den første kutter i havnen. Jamen selvfølgelig. Intet mindre. Fiskebyen Du. Selvfølgelig. Ja. Det er jo for os, at der er noget historie, altså der er noget lokal forankring. Ja. Altså, så ja, og den kommer nogle gange sejlende hernede, fordi det er jo museet, der ejer den. Ja. Det er jo en museumsbåd nu, så de har sådan nogle rundture, de sejler rundt. Så en gang imellem, så er du heldig lige Så ja, det er der navnet kommer fra, men E kan jo stå for education. Det kan stå for Esbjerg. Det kan have mange konnotationer. Og E, det er så first of its kind, for vi tænker også sådan lidt stort omkring det her i virkeligheden. Ja. Og det, der ligger i det her E1-koncept, som vi så har lanceret, hvor vi siger, jamen, hvad er det så, vi vil, hvad er det for et uddannelsesmiljø, vi gerne vil skabe i Esbjerg, hvordan er det, vi vil gøre os attraktive. Det er gennem de her 3 søjler her i virkeligheden. Der er det her, der hedder Company Partnership, som er virksomhedssamarbejdet, hvor vi sådan prøver at styrke sammenhængen mellem teori og praksis. Jeg kommer lidt tilbage på det, altså hvad der så ligger specifikt under det. Student Life, som er vores trivselsspor, altså hvor vi skaber hele mennesker, det er sådan, tænker stort omkring det her. Ja, det gør jeg. Og så Digital Community, som er den her digitale platform, der binder alle vores initiativer sammen, altså der, hvor man kan mødes på kryds og tværs. Ja. Så for lige at give jer sådan lidt indblik i, hvad er det så, vi arbejder med under de enkelte spor elementer, der, så har vi Student Life, det er så det her trivselsspor. Jeg vil ikke gå den sådan slavisk igennem her, fordi der er mange forskellige, men noget af det, som vi er meget kendt for blandt andet, det er vores social belonging events, altså alle de her forskellige events, musikbingo og så videre. Kongekamp blandt andet, som vi afholder. Nu står der over 180 gratis events har vi holdt, og jeg tror, det er over 6.000, der har været med. Det er så fedt. Ja, det er virkelig noget der, hvor de studerende kender os. Ja. Det vi så også har, det er blandt nogle af de her co-creators, det er så det her ambassadørkorps af studerende ude på de enkelte uddannelser, som hjælper os, og som er med til at udbrede kendskabet til E1, og som faciliterer nogle af de her events, og også brainstorm på, hvad er det, vi skal lave, så det er ikke bare os, der sidder og finder på, det kunne være sjovt med noget ishockey eller et eller andet. Altså, fordi det er jo de unge selv, for at sige det som det er, som ved, hvad kunne være fedt, og som kommer med idéerne. Ja. Så er det ligesom det, vi prøver at skabe sammen med de unge. Jeg har et par slides, så vil jeg prøve lige at fortælle blandt andet om nogle af de der conversations og det her E1 Awards. Jeg skulle lige til at sige E1 Awards. Har det ikke lige været afholdt? Det har det. Har det, og der er jeg har nemlig også lidt slide på det. Inden da, så kan jeg bare lige, de her E1 events her. 190 kan jeg se, at vi har afholdt i år med 6.000 deltagere, og det er alt muligt klatring, havkajak, speeddating og så videre. I kan se nogle forskellige billeder der fra alle de her forskellige events. Ja. Der er nogle faste ugenlige, der går igen. Fællesspisning, yoga, krægecafé. Speeddating også. Okay. Skal du med? Ja, det tror jeg. Ja, men det er jo det. Altså, vi bruger alle knipgælder. Ja, det kan jeg da lige. Skal du lige lov for? Så det er noget af det, som vi bruger rigtig meget energi på. Så er der de her conversations. Det er lidt andet for mig. Der er vi ude på de enkelte uddannelser afholde det, vi kalder conversations, hvor vi faciliterer nogle samtaler mellem de studerende. Fordi trivsel er mere end bare, at vi mødes og drikker øl. Altså det er også, at man faktisk får talt om nogle af de der lidt svære emner. Så Ken, min gode kollega, han er ude og facilitere nogle af de her samtaler, hvor han tager sådan nogle af de her samtale-kort med. Altså det kan være sådan noget med oplevelsen af det faglige niveau, svarer nogenlunde til mine forventninger, inden før jeg startede, eller man kan have følelsen af, at alle andre ved mere end en selv. Ja. Og det de så skal gøre, det er, at de skal lægge en brik på, hvor enige eller uenige de er med det udsagn der. Og det altså, særligt hvis de så lægger deres brikker i hver sin ende, så er der jo ligesom oplagt at tage nogle snakker omkring det emne her.
Det har han afholdt ude på mange forskellige uddannelser indtil videre, og det giver rigtig god feedback fra de studerende. Hvor er det godt. Det er altså en, der udtaler. Og det handler netop om at lige tage et spadestik dybere end bare, altså vi mødes på kryds og tværs og drikker en øl. Altså det handler også faktisk at arbejde aktivt med studerendes trivsel, det der med at skabe hele mennesker. Og der kommer en version 2 af det næste år, som handler om self-compassion, altså hvor man arbejder specifikt med det her begreb. Altså i sådan et år som 2024, og hvad vi arbejder os hen imod i forhold til de unges trivsel og sådan noget, og alle dem, der faktisk psykisk har det skidt, synes jeg, at det her det er altså mega relevant. Ja, man kan sige, det der ligesom er grundtanken her, det er ikke nødvendigvis, at man skal tage dem, der har det skidt og altså få det godt, fordi det er der andre, der kan. Altså, det er mere i klassen, ikke? Ja, det handler mere om ligesom at sikre den brede trivsel, ikke? Altså at løfte, altså at når man kommer og starter på en uddannelse i Esbjerg, jamen, så bliver man mødt af det her fællesskab her. Men der er jo også dem der måske har svært ved at tage skridtet og tage en videregående uddannelse, netop fordi at der er det her store kommissorium af altså, hvad skal man sige, dårlig trivsel, og man skal se op til alt muligt, og man er nødt til at vælge de der uddannelser, hvor det er, at man tjener mest, fordi sådan og sådan. Så gør det jo også, at man har mere lyst til at starte på en videregående uddannelse, fordi der er nogle tiltag, som også gør, at man måske kan passe ind, hvis du forstår min retning af det. Ja. Så det er noget af det, vi arbejder med. Det er sådan et meget specifikt initiativ i virkeligheden. Det er pissegodt. Så sagde du lige One Awards. Ja, jeg så det nemlig. Det har nemlig lige været. Hvor det er faktisk en videreudvikling af det, der hedder Universitetsprisen. Tidligere havde Aalborg Universitet af SDU, de havde sådan en universitetspris, de uddelte hvert år. Nu har vi så taget den og sagt, at vi skal udbrede det til alle de 6 videregående uddannelsesinstitutioner, så vi skal virkelig hylde alle de studerende. Det skal ikke bare være ved universiteterne. Der laves også rigtig gode faglige præstationer ude på de øvrige uddannelsesinstitutioner. Så derfor så er det faktisk, der er 6 faglige priser, som er blevet uddelt her, en til hver altså studerende er blevet indstillet. Jeg tror, nu var jeg ikke selv med, jeg var faktisk på Christiansborg den dag, så du var. Så jeg kan sådan ikke lige huske, hvad de enkelte hed, men jeg ved hende, hun var fra UC Syd, ikke? Ja, UC Syd, pædagogstuderende, så jeg husker det. Men der er simpelthen studerende fra alle institutioner repræsenteret der. Derudover så havde vi også en E1 trivselspris, altså igen i det her trivselsspor her, hvor studerende kunne indstille hinanden, hvis man havde lavet et eller andet, altså hvor man havde været med til at fremme trivsel, altså lave nogle gode tiltag og så videre, ikke? Det var så de 2 portugisere, Ines og Ines, som står herovre, som vandt det. De har simpelthen lavet nogle podcast omkring studielivet i Esbjerg. Fedt. Og også med det her, faktisk vores E1 Co-Creators Corps her. Og der var så afstemning på aftenen, simpelthen. Der var 3 indstillede, som var blevet valgt ud af de indstillede, og så var der afstemning på aftenen, hvor de så vandt blandt de 200 studerende. Fedt. Og så den sidste, det er sådan bare lige for en runde den, det er sådan Henrik Ud Christensen studierejselegat, altså opkaldt efter vores afdøde bestyrelsesformand, som blev givet til en studerende, som vil ud i verden og dygtiggøre sig. Og det er hende her, som jeg tror hun læser sociologi, og som skal til Venedig semester. Ej, hvor vildt. Det var alle studerende fra alle uddannelsesinstitutioner, der ligesom kunne sende en indstilling omkring det her. Og vi kører det igen næste år, så vil jeg bare lige reklamere for. Ja, men reklamerer du bare. Man kan altid håbe. Man kan altid håbe, ja, det kan man. Og så var der jo heller ikke flere studerende i Esbjerg, vil sige, at man har jo en chance. Ja, det har man. Det er ikke ligesom at spille lotto, kan jeg lige fortælle. Og der følger jo, som I kan se, det er nogle checks, det er 20.000, ikke? Og 25.000 til rejselegatet, så der ligger også penge i det. Og det er så støttet, skal jeg også lige sige, af fondene. Så det er, pengene kommer fra de lokale fonde. Ja. Så sætter vi jo selvfølgelig stor pris på. Så fik jeg nævnt det der company partnership, som er det her virksomhedsrettede spor. Altså hvordan vi samarbejder med aftagerne. Og der har vi også forskellige elementer, som vi arbejder med. Og i virkeligheden, i stedet for igen så lige at tage den her, så har jeg et par slides, så jeg lige kan vise, hvad er det for nogle tiltag, vi har. De her bjælker her, de viser sådan lidt om, hvor langt vi er i udviklingen med nogle af de forskellige elementer.
Der hvor der er flest på, det er der, vi ligesom har et færdigudviklet koncept, der er testet osv. Noget af det er sådan ved at blive afprøvet som pilotprojekter osv. Okay. For eksempel det der E1 Matching, hvor vi aktivt matcher studerende fra en uddannelse, vi prøver at teste af på med virksomheder, hvor de får studiejobs allerede fra de starter, hvor de har den der vekselvirkning med, så kan bruge den teori i et studierelevant job. Men for at tage et par stykker af den, så er der den her E1 Mentor. Den har kørt nogle år efterhånden, og jeg tror faktisk, det er 5. år nu, vi kører den. Det var noget, der startede op lige da Education Esbjerg startede. Og der parer vi simpelthen mentees, altså studerende fra uddannelserne, med mentorer fra erhvervslivet. Okay. Så der, og det er typisk inden for sådan det samme fagområde, så der er noget faglig sparring. Og så er der nogle workshops, hvor man mødes, og der er nogle mentor-mentee-samtaler indlagt undervejs. I kan se sådan hele forløbet, det kører. Altså i virkeligheden så er der sådan en kick-off. Altså de bliver rekrutteret og matchet, og så er der sådan noget kick-off her i november, og så kører de ind til juni, hvor man så mødes regulært med sin mentor. Og altså virksomheden, der stiller dem til rådighed? Det er vores partnervirksomhed, som så stiller de her mentorer til rådighed. Okay. Og dem klæder vi jo så også på og giver nogle værktøjer til, hvordan sparer man med en mentee i virkeligheden. Så de får også noget ud af det. De får noget netværk blandt de andre mentorer og de andre virksomheder. Så det giver også dem rigtig meget at være med i det her program her. Og de studerende, der er med, jamen flere af dem ender jo med at få studiejobs, og nogle har også efterfølgende ansættelse i de virksomheder, hvor de har haft en mentor. Så det er jo også det, man skaber det der netværk og tilknytning til byen. Og der er rigtig mange af vores internationale studerende igen, som bruger mentorprogrammet. Der er faktisk overvægt af internationale studerende i mentorprogrammet, for de søger rigtig meget. Det giver god mening. Så det er noget af det, vi arbejder med. Så er der de her inspirational talks. Der inviterer vi virksomhederne ud på uddannelsesinstitutionerne, laver nogle paneler, hvor vi afholder nogle af de her talks, hvor vi interviewer de her personer omkring deres rejse fra studie og overgang til job. Hvad har været nemt, hvad har været svært, altså hvilke valg træf de undervejs, og så har de studerende selvfølgelig mulighed også for at stille spørgsmål og interagere med den her. Det her, skal vi sige, det tror jeg, det var ude på Aalborg Universitet. Den anden UC Syd, kan jeg sige. Det er UC Syd, ja, og jeg tror, det var faktisk på lærer. Det er det også, fordi min veninde, der sidder der i midten. Perfekt. Jamen, og igen, vi afholder det for alle mulige typer uddannelser, simpelthen for at både bringe aftagerne tættere på de studerende, men også for at give de studerende et indblik i, jamen, hvilke overvejelser, hvilke udfordringer og har andre haft i den samme situation. Og det får også nogle rigtig, rigtig fine anmeldelser fra de studerende, der har deltaget i de her programmer her. Ja. Så har vi lige en af de der ting, som ikke bare så langt, men som vi prøver af nu. Det er sådan noget, der hedder E1 First Job. Det prøver vi af lige nu, specifikt ude på Aalborg Universitet, hvor vi simpelthen prøver at klæde dem, som står på tærsklen til at skulle ud på arbejdsmarkedet, altså som er henne på deres typiske kandidatuddannelse. Ja. Vi klæder dem bedre på til at søge job, og igen, der er mange internationale studerende, så det handler om, hvordan er det danske arbejdsmarked indrettet, hvordan skriver man en god ansøgning, laver CV'et, holder nogle workshops sammen med virksomhederne, så de kommer til at møde nogen, der rent faktisk står og har nogle ledige jobs. Simpelthen for igen at smidiggøre den her overgang til arbejdsmarkedet. Så det er sådan et koncept, vi prøver at teste af lige nu ude på Aalborg Universitet, og så så lærer vi noget af det, og så er tanken, at så skal det så også spredes ud på de andre uddannelsesinstitutioner. Og det er typisk sådan vores tankegang, det er, at vi tester noget af sådan i et lille forum først, og så finder ud af, hvad virker ikke, hvordan skal vi lige justere og rette til, og så prøver vi at brede det ud på de øvrige uddannelsesinstitutioner. Og så kan I så, det næste spørgsmål, hvordan gør man det, hvordan skalerer man det, fordi så skal der jo mange til, og noget af det, der hjælper os med det, det er jo så vores digitale platform. Det er jo så her, vi har nogle skaleringsmuligheder via platformen. Og den her digitale platform, e1education.dk, hvis I ikke allerede er inde på den, så vil jeg opfordre jer til at lave en blog på den, fordi det er derinde, at man kan tilmelde sig alle de her events, og man kan finde virksomhederne og de samarbejdspartnere, vi har. Vi har lige nu omkring, jeg tror faktisk, den er oppe på omkring 2200 brugere. Jeg har godt nok en målsætning om 3000 i år. Det når vi så ikke i år. Det kan jeg så bare sige, der er vi for langt for tæt på årsskiftet.
Men alligevel er vi jo rigtig glade for, at 2200, det er jo stadigvæk rigtig mange, når man tænker på, at i Esbjerg er der, vi kan have 5.000 studerende. Så er det så en pæn andel, der er inde på platformen. Og jeg har faktisk sådan fordi lige nu, den platform, der eksisterer lige nu, det er sådan lidt en beta-version af platformen, hvor vi har testet nogle ting af. Vi er faktisk ved at bygge sådan den rigtige platform op nu, som den måde, den skal se ud på. Og der har jeg sådan en video, som jeg viser nogle gange, som ligesom giver et billede af, hvad er det egentlig for et digitalt univers, vi er ved at bygge op. Okay. Nu skal jeg lige se, om jeg har lyd på, for den er klart bedst med lyd. Det ser ud som om, jeg har lyd på. I 2025 vil vi gøre det nemmere for studerende, uddannelser og virksomheder i Esbjerg at skabe samarbejder på kryds og tværs. Derfor præsenterer vi nu næste generation af E1 Education. Med E1 Education kan studerende nu finde spændende muligheder hos virksomhederne. En særligt udviklet AI anbefaler opslag, som er relevante for den studerende. Og man kan besøge virksomhedens profil på E1 og lære mere om, hvilke muligheder virksomheden har for den studerende. Og hvor man kan møde virksomheden. Virksomheder i Esbjerg kan nu invitere både studerende og undervisere til at række ud. Og virksomhederne kan selv oprette samarbejder, jobs og praktikker og mange andre muligheder for studerende på platformen. Og det er let at følge med i, hvem der har set opslagene. Og måske finde det perfekte match. Studerende får nu endnu nemmere adgang til alle E1's events. Og kan som noget nyt også finde rabatter og særlige tilbud i appen. Og unge, som overvejer at studere i Esbjerg, kan også finde en vej til at lære mere. Det nye E1 Education. Sammen skaber vi muligheder og netværk i Esbjerg. Det er jo det nye LinkedIn for fanden. Ja. Men det er det jo. Jamen det er det. Det er det. Som så også er krydret med alt det her, vi laver med events og så videre, ikke? Altså, det er bare en videreudvikling af... Ja, det er det nemlig. Så det, og det er noget af det, der bliver bygget lige nu i virkeligheden. Altså, så når I går ind på E1 Education, så er den ikke lige sådan derude i dag. Det er en anden, det er en beta-version. Men man kan stadigvæk godt tilmelde sig events og så videre derinde i dag. Men det er det der, vi arbejder os hen imod. Og den version bliver lanceret til sommer. Så det giver jo rigtig mange muligheder. Ja, men det gør det nemlig. Og der er rigtig mange, altså vi har mange samarbejdspartnere også uden for Esbjerg, som kommer og besøger os og hører om det her, vi laver, som faktisk er meget interesseret i det her, fordi de kan se fidusen i det her. Så der er måske endda, at der er et kommercialiseringspotentiale her, som faktisk kan bruge det her. Det er jo vanvittigt, det der jo. Så det får lige sådan at give et billede af i virkeligheden, hvad det er, vi også arbejder med, den digitale understøttelse. Og det der, det giver virkelig god mening. Og så den sidste del, der er også en del i E1. Det er den der. Ja, jeg glæder mig. Den har jeg måske hørt om eller set billeder af. Det er jo sådan et lille projekt ude på Esbjerg Strand med 100.000 kvadratmeter, hvor vi så har byggeretten til de 30.000 kvadratmeter, de to hjørner der. Det her, det er jo det her Bjarke Engels Big Time projekt, og det er jo sådan et visionskoncept, så det kommer ikke en til at se sådan der. Det kan jeg godt sige allerede nu. Og det er jo, altså tanken er jo at skabe et fysisk uddannelsesmiljø, altså hvor man i Esbjerg, hvor man samler uddannelsesinstitutionerne. Så i dag er det jo spredt på nogle forskellige adresser derude på Dejnevej, der er på Niels Bohrs Vej, og der er også andre steder i byen. Men kunne man nu samle hele det der miljø, så man får det der, altså også en park inde i midten, altså lidt ligesom måske kender i Aarhus, ikke? Altså hvor man har Uniparken og så videre. Altså sådan et miljø, hvor man ved, hvis jeg skal læse i Esbjerg, jamen så er det faktisk derude, jeg skal læse. Så det er sådan, det er den store sådan, den store ambition, altså det er sådan den fysiske manifestation af hele det her E1-koncept i virkeligheden. Og tanken er også, at det skal være sådan en platform for os hybrid læring, altså du kan deltage både fysisk og online, altså så hele det digitale er tænkt ind i bygningen i virkeligheden.
som så også bygges efter alle sådan, de bæredygtige forskrifter også. Så vi har noget grøn omstilling med indover? Grøn omstilling også med indover, ja. Så det er, altså, det er det store projekt. Det er kæmpestort. Det er kæmpestort, og lige nu, altså, for at sige det som det er, at det er en lang dialog også med de partnere, der er med til at finansiere, for eksempel PFA og AP Møller Fond og sådan noget. Det er jo nogle af dem, vi snakker med lige nu. Så det, der går lige lidt tid endnu. Jeg er desværre bange for, at den står der ikke, inden I er færdige. Nej, det har jeg heller ikke regnet med dig. Vi er nok henne ved 2030, inden sådan det første sådan for alvor. Så kan man jo bare begynde at uddanne sig for ny igen. Ja. Så bliver det nok mit tand. Så det sidste, jeg bare lige har med, det er fordi, det er sådan lidt aktuelle fokusområder, og vi har egentlig snakket lidt om det. Det var faktisk det her med UC Syd. Jeg tænkte, det også var lidt interessant for jer, fordi I læser derude. Som jeg nævnte, så har vi fået sådan en specifik opgave omkring at fokusere ekstra meget på UC Syd. Så lige nu samarbejder vi med blandt andet de 4 store velfærdsuddannelser, altså lærer, pædagog, sygeplejersker og socialrådgivere. Hvor det vi gør, det er blandt andet, at vi vil prøve at styrke samarbejdet med aftagerne, altså det er sådan noget som praktikskolerne eksempelvis, simpelthen for at gøre det til en bedre oplevelse at komme ud i praktik, altså klæde dem på, altså praktikvejlederne på, dem der tager imod de studerende, så de simpelthen får en bedre oplevelse, når de kommer ud, de studerende. Og det er der et arbejde i gang lige nu på skoleområdet. Det findes allerede på sygeplejerskerne, for det er faktisk i samarbejde med sygehuset, det her stammeafdelingskoncept her, hvor man bliver tilknyttet nogle stammeafdelinger. Er det ikke nyt? Det er forholdsvis nyt, ja. Og det gør man også sammen med lægeuddannelsen, medicinuddannelsen. Og det vil vi prøve at rulle ud, fordi vi gerne vil simpelthen være kendt for at være bedst til det her med samarbejde med aftager og praktik i virkeligheden. Og så vil vi gerne have endnu flere studerende ude fra jer med i alle de her U1-aktiviteter. De har været lidt underrepræsenteret faktisk i vores aktiviteter indtil videre. Og det handler både noget om kendskab i virkeligheden til det, så det gør vi en indsats for at udbrede. Faktisk i aften, det er musikbingo arrangement. Der kommer 80 studerende ude fra UC Syd med til det, der jeg ved, jeg er tilmeldt. Så det er vi rigtig godt tilfreds med. Ja, jeg kan også sige, at som tutor på det sidste hold, der kom på administrationsbacheloruddannelsen, der gjorde jeg fandme også meget ud af, at de fik at vide, hvad Education One, altså E1 egentlig står for. Og de har været til events og sådan noget, fordi at de var ikke så mange på holdet, så for at styrke det hold, de har i forvejen, så har de taget ud til nogle af de der events, så det synes jeg bare er en mega god idé. Ja, det gør det. Men og så det vi så også arbejder, det er igen det der fælles kampagneindsats, altså markedsføring af uddannelserne. Den kampagne, vi skyder i gang her i 2025, det bliver med input fra studerende ude fra UC Syd, hvor vi også kommer til at sætte noget særligt fokus på nogle af de her velfærdsuddannelser. Og så den sidste pind, det er så det her politiske interessevaretagelsessamarbejde, som jeg også nævnte med den her uddannelsesreform, som vi samarbejder om, og lidt pres på nogle politiske partier. Så det er meget spændende. Det er jo vejen frem. Det er det bare. Og lidt pres på. Ja, og det er fordi igen, altså du spurgte om det der med administrationsbachelor, altså det handler også om kroner og øre. Det gør det da. 100%. Der er jo ikke nok, der bliver optaget, vel? Det er jo det, og hvis ikke den finansieringsmodel, som man som politiker har besluttet, altså hvis den ikke er bæredygtig, jamen så er der i sidste ende ikke noget valg for UC Syd, så må man lukke nogle af de udbud. Og det er så det, vi arbejder for, at man i stedet for kigger på at skrue taxameteret op for de enkelte studerende, kigger på de her grundtilskud. Yes. Så der ligesom er et sikkerhedsnet for neden også. Ja, så man har en basisbevilling i virkeligheden. Og jeg tror, jeg har en aller sidste slide. Det er bare sådan en, vi har taget. Vi laver også noget analysearbejde, som ligesom bakker nogle af de her ting op, vi arbejder med. Her var det så lige specifikt pædagoger og lærere, vi kiggede på, hvor vi lavede noget analyse af. Når man kigger i Sydjylland, hvor mange forgæves rekrutteringsforsøg var der, altså hvor de har opslået stillinger, hvor de ikke kunne besætte stillingerne. På pædagogerne var det 23% af stillingerne, de ikke kunne besætte. Folkeskolen er 17% af stillingerne, er cirka hver sjette der. Det er bare lige nu. Og hvis vi så skruer tiden frem, 10 år frem til 2034, hvor mange pædagoger og lærere kommer vi til at mangle i Sydjylland, altså UC Syds dækningsområde, jamen så snakker vi over 1000 indholdsvis lærere og pædagoger, vi kommer
rekruttere mange. Det er bare sjovt, fordi jeg har 4 veninder, som er blevet færdige som folkeskolelærer i sommers. Ja. Og der var ingen af dem, der kunne få arbejde. Ja, det er meget... Altså, det giver ingen mening for mig, når den der analyse så kommer frem, fordi der gik et halvt år, før der var nogen af dem, der fik arbejde, og det var på vikariater. Nå. Altså, så for mig giver det ikke mening, altså, i vores område, at der mangler folkeskolelærer lige nu. Det er hele Sydjylland. Nej. Det er hele Sydjylland, og det kan selvfølgelig godt være helt lokalt, kan der jo godt være nogle... fordi lige her... Jeg tror, rundt om hjørnet, der bliver de alle sammen uddannet. Så der kan man sige, det er lidt ligesom, når man bliver uddannet i Aarhus. Det er altid svært at få arbejde, ikke? Fordi bare man kommer lidt uden for byen, så er jobsene. Så der kan godt være nogle helt lokale forskelle der. Ja. Men kigger man sådan på hele landsdelen, så er der altså en ret stor mangel. Så er der stor mangel. Så man skal være villig til at flytte sig også. Ja, nogle af dem kører sgu til vejen nu. Ja. Det var faktisk det, jeg havde, og I må meget gerne få en kopi af det. Det vil vi rigtig gerne. Og du har jo som sagt... Har du nogen tid tilbage? Ja, jeg har lidt tid tilbage. Jeg skulle lige se, for jeg er også god til at snakke rigtig meget. Jamen, det er perfekt. Fordi jeg har faktisk bare lige lidt, jeg gerne lige vil spørge om, fordi jeg skrev det lidt ned undervejs. Det der med at gøre Esbjerg til en attraktiv studieby, som du sidder og forklarer rigtig fint om, tror du helt... Nu, og det bliver lidt hårdt. Tror du, det kan lade sig gøre i den lange ende? Fordi når man kigger på Aalborg for eksempel, som studieby, og så parallelt til Esbjerg, der er Esbjerg meget industriel. Mm. Der er industri hele vejen rundt om Esbjerg. Det er det gule Hjelmens by, som det er det lige præcis. Og jeg tror, det skræmmer mange af de studerende, at Esbjerg er promoveret som meget industrielt. Ja. Tror du, det kan lade sig gøre at få Esbjerg til at blive en mere attraktiv studieby for de studerendes synspunkt af? Ja, det tror jeg faktisk helt oprigtigt på. Det tror du? Det kan med de ting, vi arbejder med. Okay. Også fordi, når vi er ude og spørge de studerende, vi laver også undersøgelser blandt de studerende, altså hvad de godt kunne tænke sig. Ja. Og dem, som kommer til Esbjerg, altså hvad tænker de om Esbjerg som studieby? Ja. Og der har vi faktisk en analyse, vi lavede, jeg tror det var i slutningen af sidste år, hvor vi spurgte på de videregående uddannelser, hvor over 80% ville anbefale Esbjerg som en attraktiv studieby. Okay. Vi spurgte dem så også om, hvad tror I andre, der ikke læser i Esbjerg, tænker om Esbjerg som studieby? Og der var det jo noget lavere, altså i forhold til, hvad Esbjerg kunne. Ja. Så det handler noget om den der fortælling omkring, hvad Esbjerg kan. Ja. Jeg tror også, i det ligger, for du har ret i, at Esbjerg har en identitet som en industriby, som, altså det er jo grøn omstilling, tidligere har det været olie og gas og så videre, og der er det der brede uddannelsesudbud rigtig vigtigt. Nu grinede vi lidt af, at de der maskinmestre var nogle mænd, der gik derude, og nogle ingeniører og så videre. Ikke? Det er dem, vi har brug for. Men dem har vi brug for, men vi har også brug for psykologi, medicin, jura, hvor, altså for at sige det som det er, andelen af kvinder er større på de uddannelser. Fordi det giver mere sådan divers studenterpopulation i virkeligheden. Mm. Og det er jo også noget, som altså, det kommer til at rygtes og brede sig i virkeligheden. Det her med, at man kan også møde piger, når man tager til Esbjerg og læser. Ikke? Altså, jeg har det også. Jeg har hørt nemlig den der med, at mændene de tager arbejde i Esbjerg, men konerne kommer ikke ned. Ja. Er der noget? Ja, det tror jeg, det er. Og man kan sige, altså, i Education Esbjerg er det meget specifikt de studerende, vi arbejder med. Så der handler det mere om at fange dem ind, når de skal vælge uddannelse. Yeah. Den problemstilling er sådan lidt mere en, jeg vil sige, lidt mere en business Esbjerg problemstilling, fordi de arbejder jo sådan meget med rekruttering, direkte arbejdskraft, hvor man kan sige, men jeg tænker nemlig ved at få kvinderne herover og studere, så er de så er det nemmere det hænger sammen. Til at hænge sammen. Ja, det hænger sammen på den måde, men de har nogle specifikke indsatser, hvor man siger, jamen sammen med tilflytterservice og så videre, ikke? Altså kan vi også finde nogle jobs til ægtefæller og så videre. Hvor man kan sige, det der er den adskillelse der er med Business Esbjerg, Education Esbjerg, det er, at vi vil have dem til, inden de får arbejde. Ikke? Så de er her begge to. Så de er her begge to, så de faktisk mødes i Esbjerg, ikke? På en anden måde. Ja. I forhold til samarbejdet med Esbjerg Kommune, er det et partnerskab, I har? Eller vil du mere sige det som, at I arbejder mere parallelt? Sådan som man skal forstå det, det er jo Esbjerg Kommune finansierer halvdelen af Education Esbjerg. Så vi, man kan sige, vi er kommunens forlængede arm
vil jeg sige. Ja. Altså, jeg vil mere kalde den forlængede arm. Altså, Okay. laver, de aktiviteter, vi laver, det er noget, som jo, man jo ikke laver fra kommunens side, fordi man har sagt, det er noget, Education Esbjerg klarer for os i virkeligheden. Ja. Og der er også sådan lidt, der er lidt teknik i det også, i og med, at der er nogle regler for, hvad kommunen kan støtte, altså den som kommunale fuldmagt i forhold til, hvad kan man give penge. Man kan ikke give penge direkte til uddannelsesinstitutioner, for eksempel. Man kan ikke sige, vi sender bare nogle penge over til Syd, så kan vi lave noget. Det må man ikke som kommune. Men man må godt sende penge til en forening som Education Esbjerg, som så kan lave noget for de studerende. Så det er også på den måde, man skal se den konstruktion. Ja. Så altså, vi laver ikke parallelt initiativer på den måde. Men kommunen er en samarbejdspartner, i og med, at de har også mentorer med i vores mentorprogram. Altså, de rekrutterer jo også arbejdskraft og bruger studerende osv. Så på den måde er de sådan, i det daglige, er de sådan lidt sidestillet med de andre virksomheder og partnere. Men selvfølgelig har vi et tæt samspil, fordi at det er jo dem, vi arbejder for i sidste ende. Det handler om bosætning til Esbjerg Kommune. Altså de der kurver, I kunne se, og det røde Danmarkskort i virkeligheden, og få vendt det på den kommunaldirektøren kan ikke komme herind og sige, at nu skal I gøre det og det. Ja, nu kommunaldirektøren er jo med i vores bestyrelse. Ja, det jeg nemlig. På den måde, altså bestyrelse har jo en indflydelse på den strategiske retning. Ja, på vegne af bestyrelsen, men ikke på vegne af Esbjerg Kommune. Nej, ikke på vegne af Esbjerg Kommune. Nej, altså kommunen er repræsenteret i vores bestyrelse via borgmesteren, via kommunaldirektøren og via et byrådsmedlem. Og på den måde har de jo en indflydelse på den retning, vi går i, sådan den overordnede strategiske retning. Men så man kan sige, at det er, at det er udliciteret til jer. Ja. Det er en arbejdsopgave, der er udliciteret til jer fra kommunen af. Ja, det kan man godt sige, ja. Med jer som tovholder. Ja. Godt. Ja. Og den konstellation er lidt unik i den forstand, at det har man ikke rigtig andre steder. Der er rigtig mange andre kommuner, der kommer og besøger os faktisk. Jeg tror, jeg har ikke talt på, hvor mange kommuner der har besøgt os for at høre, hvordan det er, vi arbejder, og bliver meget inspireret og siger, vi skal også have en Education Viborg, eller en Education Herning, og så videre, ikke? Altså eller Education Bornholm, fordi det der samspil, vi har mellem kommunen, mellem virksomhederne, uddannelsesinstitutionerne og så de studerende, det har man ikke rigtig på samme måde andre steder. Nej, det er et meget stort, altså det er jo et netværk over hele Esbjerg, hvis man kan sige det sådan, hvor alle arbejder sammen om at få mere arbejdskraft til Esbjerg, og være sikker på, at den arbejdskraft, der kommer fra nogle uddannelsesinstitutioner, hvor der har været nogle tiltag for dem alle sammen. Ja. Det er det, vi kalder det der økosystem. Ja, det er det, I kalder økosystemet. Ja. Så jeres strategi for Education Esbjerg, er det tæt knyttet til den overordnede strategi, Vision 2025, fra kommunens side af? Ja, det bidrager jo ind i den, kan du sige. Det er det, der bidrager ind i det? Okay. Ja, det gør det, ja. Så tidligere havde kommunen sine egne strategier omkring sådan visioner for hvor mange studerende. Jeg tror på et tidspunkt havde man også en mål om 10.000 studerende. Ja. Hvor man så på et tidspunkt må sige, okay, det er simpelthen ikke realistisk. Også når man kigger ind i demografien. Også hvis man kigger på det, du selv havde med? Ja, lige præcis. Okay. Er der nogle succeser eller udfordringer, som du tænker på, altså når du tænker tilbage på de 4 år, jeg har været? Ja, altså, der begge der står dem, som skiller sig ud. Ja, jeg synes jo, eksempelvis har vi jo haft held med at tiltrække nogle uddannelsesudbud, altså når vi siger, at jura er kommet til, psykologi kommer, medicin, det er ikke sådan noget, der bare dumper ned fra himlen, at nu er der nogen, der lige har besluttet for, at det var da også sjovt, at det lige skulle ligge i Esbjerg. Der ligger rigtig meget benarbejde bag, og det er jo noget af det, hvor vi har været rigtig meget involveret, sammen med alle de aftager, virksomheder osv. Så det er jo en stor succes, vil jeg sige, at vi får de uddannelser. Og det der med, altså netop psykologi, jura og medicin, det SDU kalder deres kronjuvelstrategi. Altså det er i virkeligheden sådan nogle af de der signaturuddannelser på der ikke mangler studerende. Ja, lige præcis. Ja. Så det, at vi har fået tiltrukket dem, altså det er jo en kæmpe gevinst, kæmpe sejr, vil jeg sige. Også det, at vi kan se, at så mange studerende bruger vores aktiviteter. Vi får så gode feedback, anmeldelser på vores de ting, vi laver. At vi har fået så mange brugere ind på platformen, at der er så mange virksomheder, altså næsten 200 nu, som er med. Vi startede med 0. For 2 år siden havde vi 0 medlemsvirksomheder. Vi havde de store, som vi var med i bestyrelsen. Total og sådan noget. Viking. Så for 2 år har I fået 200 medlemmer. Det er faktisk vanvittigt. Det handler jo om at fortælle historien om, hvorfor er det altså hvad er det formålet? Det er simpelthen at vende udviklingen, for hvis vi ikke gør noget, jamen så kigger vi bare ind i en udvikling, hvor bestanden bare falder, og vi til sidst ender, der er nogle af bestyrelser, der siger, at vi ender som et plejehjem. Ikke? Altså, men det er jo også rigtigt. Altså, og jeg ved jo også, at kommunen tidligere har brændt nallerne på noget, der er blevet
lovet, som ikke er blevet overholdt. Og jeg tror også, det er fordi kapaciteten i kommunen er ikke til, at man kan lave sådan nogle tiltag, som EU gør her. Og man kan sige, Education, Education Esbjerg gør også, at man kan ansætte nogle andre profiler, end man kunne i kommunen. Ja, altså man kan ansætte nogle specialister på nogle forskellige områder. Så det giver nogle andre muligheder, end hvis det er en enhed, der ligger inde under Esbjerg Kommune. Bare for at sige det, som det er. Hvad er så jeres største udfordring? Hvad er det, I kæmper mest med? Jamen, der er også udfordringer, fordi nu lyder det som om, at det er bare lykker for mig, og lige om lidt har vi 6.000 studerende. Altså, det er en udfordring, det der med demografien, altså det der med kendskabet til Esbjerg som uddannelsesby, og det er jo det, vi arbejder med, også ved at være ude på ungdomsuddannelsesinstitutionerne. Og det, at der simpelthen er færre unge, det gør også bare, at vi skal kæmpe endnu hårdere. Så er der nogle politiske udfordringer. Altså det der med for eksempel loftet på engelsksprogede studiepladser. Vi vil jo bare gerne kunne sige, send så mange som overhovedet muligt, men det kan man ikke. Altså så der er en meget politisk benarbejde, der skal laves. Så det er stadigvæk en udfordring, vil jeg sige. Og så handler det også om, når man bygger noget nyt op, altså det både at udbrede kendskab til det, man gør, altså også blandt lokalt her, så nu er vi oppe på 200 virksomheder, men det har krævet rigtig meget arbejde at udbrede det kendskab, så der er også nogen, der bruger det tilbud. Altså der også er mentorer med i det netværk og så videre. Og det begynder at komme flere og flere med, også altså studerende, der bruger vores tilbud. Så, det er et arbejde. Og så vil jeg jo sige, lige nu helt specifikt UC Syd, altså forvent udviklingen, fordi vi kan se, at det er den uddannelsesinstitution, som lider mest under det her med faldende optag. I år ser det sådan rimelig status quo ud, men den er faldet ret meget igennem flere år. Så det er at vende den der udvikling og vise, at de her professionsuddannelser også er attraktive. Altså det er noget af det, vi kommer til at bruge en hel masse krudt på. Men vil det så også sige, at når I så er ude ved de studerende, eller de der co-workers, var det co-creators, du sagde, I havde, når de har noget, de gerne vil bidrage med, er det så noget, I tager under jeres vinger og siger, det vil vi gerne høre noget mere om, eller det, I siger der, det giver faktisk rigtig god mening. Tager I deres meninger og holdninger med ind i jeres arbejde? Rigtig meget. Ja, fordi det giver ikke mening, at det er os, der sidder og finder på, hvad der kunne være fedt for de studerende. Og i øvrigt så har vi også brug for, at de hjælper os til at afholde de her arrangementer og så videre, fordi vi er simpelthen ikke, selvom I har kender nok her, kender nok alligevel, fordi I kan se 65 uddannelser og så videre, ikke, og skulle ud og servicere dem. Men det giver rigtig god mening at få input fra de studerende i forhold til, hvad er det, de godt kunne tænke sig, hvad er det for en type arrangementer og events, de gerne vil have. Også når vi bygger platformen, altså, fordi vi kan jo godt bygge noget, vi synes, det er fedt og så videre, ikke? Men vi er jo nødt til at have nogen fra målgruppen med ind, der prøver at teste og siger, nej, men det er faktisk ikke det her, vi godt kunne tænke os, eller det skal se anderledes ud, det skal bygges op på en anden måde, så det passer til os og det behov, vi har. Så tager vi også unge med, studerende med, de her co-creators og sparer med dem. Ja. Og så vil jeg gerne lige høre, har du noget vi kan få med, hvor du har noget feedback fra nogle studerende, eller et eller andet, du har noget analyse på, eller et eller andet fra nogle studerende? Jeg nævnte det der med, hvor mange der havde sagt, at Esbjerg var en positiv studieby. Var det noget, vi kunne få fingrene i? Det er en opinion-rapport, vi har fået udgørelse, som jeg meget gerne vil sende med til jer. Ej, fantastisk. Skide godt. Det vi har gjort i den opinion-rapport, bare lige for at tage den hurtigt, det er, at der har vi spurgt både elever på ungdomsuddannelser, faktisk primært dem omkring, hvad tænker de omkring videregående uddannelser, hvad skal de indeholde, når de tænker frem i forhold til, hvad kunne vi godt tænke os. Og så har vi også spurgt dem, der går ud på de videregående uddannelser nu, om hvordan matcher de ønsker, de så har med det, de oplever i dag. Altså hvor er der ligesom nogle forbedringspotentialer henne, og sådan lidt generelt omkring Esbjerg som studieby. Ja. Det kunne være fantastisk. Det kunne være så fantastisk. Jamen... Jeg tror, du er der med. Du tænker, vi skal have med? Jeg tror vi ikke. Du har snakket nok, eller hvad? Fantastisk.